Og går videre til punkt 9, der hedder frigivelse af anlægsbudget 2023 for ejendomscentret. Økonomiudvalget skal indstille til byrådet om bevilling og frigivelse af ejendomscentrets anlægsbudget for 2023. Og i 2023 der er ejendomscentret samlet anlægsbudget på 10,1 millioner kroner, og nedenstående tabel, der er det ligesom opgjort, hvad man så vil anvende de her til. Og ejendomscentret har en vedligeholdelsespulje på 8,6 millioner kroner på driften, som normalt flyttes til anlæg i forbindelse med frigivelsen af anlægsbudgettet. Disse midler er holdt udenfor i år på grund af de stigende energiudgifter. Men det, man har påtænkt sig at vil anvende de her midler til, det er, at der er en pulje til udbedring af klimaskærmen, og der er i 2023 afsat 2 millioner til udbedring af klimaskærmen. Og her vil man tage fat på Vasegården, udskiftning af tag, som er i dårlig stand, og det projekt er budgetteret til 1,2 millioner kroner der, og arbejdet starter op her allerede i juni. Og resten af puljen prioriteres senere. Så er der offentlige toiletter, genopretning af niveau. Der er der afsat 600.000 kroner. Ejendomscentret ønsker at prioritere 51.000 kroner her til toiletter på Ring København. De resterende midler, de ønskes frigivet til senere prioritering. Og så vil lige hos pulje administrationsbygninger. Ejendomscentret ønsker, at hele puljen på 1,5 millioner kroner bruges til ombygning på Smed Sørensvej nummer 1, hvor der skal laves flugtvejstrappe fra kælderen til stueplan og nyt indgangsparti, så denne bliver mere handicapvenlig. Og det betyder så, at der ikke bliver prioriteret middel til faglokaler i 2023. Dog overføres der en rest på 0,8 millioner kroner fra 2022, som skal bruges til opgradering af et faglokale på Borgo Barrette Skole. Så er det energioptimeringspulje, og der er afsat i 2023 2,5 millioner kroner til energioptimering. Og der er prioriteret 1,25 millioner kroner til belysende projekter på Ringkøben Tandpleje, Ringkøben Skole og Hvidved Bibliotek. Og derudover er der planlagt mindre belysende projekter af indendørs og udendørs belysning ved en række bygninger. Og de resterende midler på 950.000 prioriteres i løbet af året. Så er der klimapuljen, hvor der er afsat, som nævnt, 2,5 millioner kroner på den. Og her er der tale om, at man på Lem Skole opgraderer ventilationen. Og her bliver der så en rest på 1,7 millioner kroner til senere prioritering. Så er der ladestander ved kommunale bygninger, hvor der i 2023 er afsat 1 million til etablering af ladestander ved kommunale bygninger. Og puljen forventes at blive brugt til etablering af flere ladestander ved kommunens administrationsbygninger og bygninger tilknyttet sundhed og omsorg. Og administrationen indstiller, at økonomiudvalget oversender sagen til byrådet med indstilling om, at der bevilges og frigives anlægsmidler på 10,1 millioner kroner til de foreslåede projekter og puljer finansieret af de afsatte rådighedsbeløb. Og der er ingen bemærkninger, så det har vi hermed godkendt. Og går videre til punkt 10, som er anmodning om frigivelse af anlægsmidler 2023 for Social- og Sundhedsudvalget. Og værsgo, Jens Erik Damgaard. Ja, tak. Det drejer sig om 9 anlægssager på Social- og Sundhedsudvalgsområdet til et beløb af 11,6 millioner eksklusiv moms. Det er blandt andet køb af hjemmehjælpebiler. De skal jo skiftes en gang imellem. Og så ligger der en beslutning om, at vi skal mere og mere overgå til elbiler. Og de er noget dyrere. Eksempelvis en diesel- og benzinbil, den står til 145.000, og elbiler til 235.000. Dertil så skal det også laves nogle ladestander. Og grunden til det her, så lægges der op til at købe 24 elbiler og 10 dieselbiler sådan hen ad vejen. Og der er det så afsat knap 8 millioner kroner til. Så er der udskiftning af 2 varebiler til hjemme, altså hjælpemiddelsdepotet nede i Skjern. Og det er ret tit i omhu, fordi de 2 biler, de har nu, der kan godt være... Altså der bliver brugt en del allerede på reparationer nu, og så ret tit i omhu for at gøre det driftstabil. Og stadigvæk kan man få lidt for de gamle biler. Så der er lagt op til 2 varebiler. Og modregnet salg af det, så alt i alt 670.000. Så er der renovering af køkken på Bakkely. Den er 15-20 år gammel. Nogle af de inventarer, der er der. Der er afsat
436.000, eller budgetteret med 436.000. Så er der renovering af diskområdet ved Vorgobarda, ældrecenter, plejehjem. Det er også 25 år siden, der rigtig er sket noget der. Og der er en udgift på 267.265. Når jeg er blevet betalt af boligerne, altså 18% af lejeboligerne, resten det er de der fællesarealer, man nu har på plejehjem. Men der vil så være en mere udgift på 107.000, som vi så foreslår finansieret af sundhed og omsorgs egen kasse, kan man sige, eller rådighedskasse. Så en frigivelse af 219.000 plus de der fra egen kasse, det er så oveni. Så er der opvarmet depotrum på Fjordparken. Det er på baggrund af, at brandmyndighederne siger, at de der elbiler og andre ting, det må ikke stå på gangene. Så det skal man have fundet andre placeringer til. Og derfor så er muligheden jo at lave en ny depotrum, hvor man netop kan flytte hen det der står i vejen, de steder, hvor brandmyndighederne har. Og hvis I bemærker det, så det er sådan lidt interessant, synes jeg. Når man siger, at håndværkerudgifter er knap 500.000, omkostninger til teknisk rådgivning, certificeret brandrådgivning med hver 200.000. Så lille byggeprojekt, så skal man bruge så mange penge, men det er vilkårene i forhold til den lovgivning, vi nu har. Så i alt en anlægsudgift på 704.000 kroner. Så er der indkøb af inventar til aktivitetsområdet, det er Seniorgården i Vibæk, hvor stolene de er blevet ret uhensigtsmæssige, altså de er slidt og tunge, og der er mange andre ting, de trænger til at blive skiftet. Tilsvarende i aktivitetscenteret i Visande, det er så en budgetsag på 214.000. Det er jo på social- og sundhedsområdet, så er der på handicappsykiatri. Der er Grønbærhjemmet, som vi har haft tidligere. Oprindeligt så skulle det være udført i 2020, men på grund af covid-19, så blev det skrinlagt eller udsat. Så i mellemtiden så har man jo genoptaget sagen, og pludselig fra at have været budgetteret med 671.000, så er det pludselig kommet en plus på 1.072.000. Og det har vi jo undret os noget over, og vi har egentlig fået en længere skrivelse på, hvad det egentlig indebærer. Og det kan jeg godt uddybe, hvis man ønsker det, hvorfor det er steget så meget. Men det kan I jo anmode om, så kan jeg jo, hvis man synes, at jeg ved, der er nogen, der har været interesseret i at høre det. Så det kan jeg tage senere, hvis det er. Så er der elcykler til brugstøtten i Handicap Nord. Det er så primært Ringkøbing By. Der kører cirka 800 km per uge om året rundt, altså året rundt i Ringkøbing By. Det er på ikke særlig hensigtsmæssige cykler, og så er der noget med høj kørselstakst også. Så der er lagt op til køb af 10 elcykler, inklusive hjelm og det, der hører med. Og der skal så være plads til dem, så der kan bygges lidt om i en cykelskur, og så er det lagestik. En udgift på 149.000. Så er der etablering af aflastning i handicappsykiatri ude på Center Bakkehuset. Vi har nogen, der er i aflastning uden for kommunen, som vi egentlig tænker, dem kan vi godt hjemtage. Og der er plads ud på Center Bakkehuset. Og sådan på sigt, så vil der kunne spare 600.000 i den sammenhæng. Og indtil vi er, så er der været konkret behov for 3 pladser. Så der er plads helt op til 7, men indtil vi er, så er det de 3 pladser, vi går efter.
og det er så 150.000 eksklusiv moms. Så samlet set, så beder vi om at få frigivet det her 11.595.000, og de der 107.000, som skal finansieres af sociale, altså sundhed og omsorgs eget kasse. Det indstiller vi fra Social- og Sundhedsudvalget, og Økonomiudvalget har også anbefalet det. Så det håber jeg, I andre også gør. Tak. Tak for det, Jens-Erik Damgaard. Jeg tænker da, hvis det er, hvis du sådan kan lave et hurtigt overview og resultatet af det, den lille undersøgelse, der blev sat i stand der. Når vi bad om det dengang på økonomiudvalgets område, lige at få kigget ned i det, så var fordi vi havde en fornemmelse af, at det man laver nu, det er måske lidt nærmest som det man egentlig startede med at tænke på, at det skulle gøres allerede for. Det er nok 10 år siden den sag, den er født rent faktisk. Men du skal lige kort kan redegøre for det. Ja, det tror jeg faktisk godt, at kan gøre sådan rimelig kort. Vores fagchef Line har haft en længere korrespondance med vores ejendomscenter. For det første så var det tænkt som, der er en eksisterende udbygning, altså en udstue på 38 kvadratmeter. Og hen ad vejen, så har man sagt, det er hensigtsmæssigt, at den faktisk bliver udvidet til 45 kvadratmeter. Det er en af delene. Og det kræver nogle flere ting i den forbindelse. Det er jo sådan bare lige ændring af projektet. Uforudsete udgifter, altså priser på håndværker, bare for at tage det først, og byggemateriale, det er steget, det ved alle. Så ud fra de beregninger, det vil ikke få en eksakt tal på, det har jeg i hvert fald ikke her. Men så er der ud over det, uforudsete udgifter, det er steget fra 10-20%. Og det er set i lyset af det, vi blandt andet har set på Tim Skole. Så det har ejendomscenteret lagt ind, at det skal man nok forvente. Så oven i den oprindelige pris, så er der kommet certificeringsordninger vedrørende brand og konstruktioner. Og det er simpelthen ikke noget, vi selv kan klare, så der skal købes eksterne medarbejdere til det. Og det er op til 1.500 kroner per time, de skal have. Og der regner man simpelthen med, ja, oven i det, når det er en bygning til handicappsykiatri, så er der yderligere krav, når det er den målgruppe. Så der regner man simpelthen med, at det koster 1.500.000, altså 150.000 oveni. Så når vi laver sådan nogle projekter, så skal RKS ejendomme have 5% af den samlede anlægssum. Og det siger sig selv, når det er sten næsten, ja, som røgsel det er, så er det jo også en betydelig beløb. Så er der kommet nye krav til CO2-aftryk og livscyklusanalyse, en såkaldt LCA-beregning, og det koster også ekstra. Og så er der ekstra dokumentation. Og så, så er det jo det der med, at de har ønsket et lidt større hul, så de kan koble det sammen med aktivitetsrum, så de bliver større, og der er så lidt, der er brug med isolering og andre ting. Det var sådan, bare lige i overskrifter. Det var lige det, jeg bad om. Tak for det, Jens Erik. Jeg tænkte bare her, at frem for det bare lige fremgår, at det alene er på grund af stigende priser, at så er det rimeligt lige at få sig lidt ord på, at der faktisk også er andre ting, der er afgørende for, at prisen er blevet anderledes. Tak for det. Hvis man ønsker, så kan jeg sende en mail. Jeg tænker ikke, at du behøver at gøre mere, men er der nogen, der alligevel gerne vil vide mere, så send så at sige til, Jens Erik. Med det, så har vi godkendt den. Tak for det. Vi går videre til punkt 11, der hedder små anlægssager 22 for Social- og Sundhedsudvalgsområdet. Værsgo til Jens Erik Damgaard. Ja tak, nu skal jeg godt have rigtig på. Jeg kan godt så kort at sige, at der er kun én sag, og det er Spjald Plejehjem, som skal have etableret en havestue til 206.000 eksklusiv moms. Og det er jo noget, der er finansieret af dem selv på sigt. Så de skal bare frigives. Og det indstiller vi selvfølgelig fra Social- og Sundhedsudvalget, og Økonomiudvalget har nikket til det anbefalede, så det håber jeg også, I kan gøre. Tak. Yes, og det ser det ud til, at man kan, så den er godkendt. Nu går vi videre til punkt 12, som handler om mindre anlægssager 22 for børn- og familieudvalget. Værsgo, Christian Andersen.
Ja tak, og det er jo en tilsvarende sag, som den Erik lige har gjort opmærksom på, og det er jo med baggrund i, at økonomiudvalget besluttede i 2011, at de her mindre anlægssager, de skal rundt om bordet her en gang om året. Og for børnefamilieudvalgets vedkommende, der er det indkøb af skolemøbler på Hvidebæk Skole til 802.000, og det er multiban og legeplads på Tarm Skole til 729.000. Og det er også noget, der finansieres af midler, der er på området. Så det vi beder om her, det er egentlig bare en frigivelse af det. Og det har børnefamilieudvalget, er ikke en frigivelse, det er egentlig bare en orientering jo. Så det er børnefamilieudvalget, der har godkendt den, og det har økonomiudvalget også. Yes, og det har byrådet også. Tak for det. Så ved jeg, at man har anmodet en frigivelse af anlægsmidler 2022 til UA for anlæg. Og her så hjælper vi over, hvor det er en eller anden opmærkning. Tak for det. Det her, det er et projekt, der har været længe undervejs. Jeg tror faktisk, det er, uden at jeg grunden præcis skal huske det, så tror jeg, det er født helt tilbage i 2018-19 stykker. Det er egentlig et projekt, som er finansieret af flere aktører, blandt andet Realdania, Dansk Kyst- og Naturturisme og Partnerskabet for Vestkystturisme. Målsætningen har egentlig oprindeligt været få et fælles skilte koncept fra Skagen til Tønder langs den jyske vestkyst, sådan at når turisterne bevæger sig hen over kommunegrænserne, så vil man kunne genkende skiltningen. Det er også almindeligt velkendt, tror jeg, at skiltningen i nogle af turistområderne ikke altid er lige fix, men måske sådan består lidt af det forhåndværende princip. I kan jo se af sagsfremstillingen her, at det her det er et ambitiøst projekt. Det består både af skilte, men består faktisk også af nogle forskellige bænketyper, som bliver opstillet i vores område, i Søndervig og i Hvide Sande. I vil måske også kunne huske, at vi på budgetkonferencen i sidste år, forrige år må det jo være, 2021 var det i hvert fald, ja det er forrige år, afsatte et samlet rådighedsbeløb på 2 millioner kroner fordelt over 3 år, med henholdsvis 800.000 i 22, 600 i 23 og 600 i 24. Og det her, det er, som jeg startede med at sige, et projekt, der har været længe undervejs. Det er klart, det har også været en noget diplomatisk opgave at få det her implementeret hele vejen op og ned langs vestkysten. Og man er heller ikke i mål alle steder. I vil kunne se, at man er gået i gang i Varde, og man slutter vist, så vidt jeg ved, i Hjørring. Men målet er at få alle kommuner med. Administrationen har indstillet, at Erhvervsklima- og Arbejdskraftudvalget skulle oversende sagen til Økonomiudvalget og Byrådet med en indstilling om en anlægsbevilling på 1,4 millioner vedrørende 22 og 23 til etablering af det her Wayfinding-projekt i Hvide Sande og Søndervig. Det har været behandlet i Erhvervsklima- og Arbejdskraftudvalget i december måned, og det er indstillet godkendt, og det har været behandlet i økonomiudvalget den 3. januar, også indstillet til byrådets godkendelse. Det håber jeg også, I vil gøre. Tak til Søren. Og der er ingen, der har tegnet sig her for yderligere, så det her med godkendt. Og det springer videre til punkt 14, som er anlægsbevilling til renoveringsprojekt på Tarm Skole, afdelingen Vardevej. Værsgo til Christian Andersen. Ja, tak. Ja, der kommer egentlig to sager her i slipstrømmen af hinanden, 14 og 15, som handler om renoveringsprojekter nede på Tarm Skole. Og når det kommer som to sager, så er det fordi, det er, kan man sige, har med to forskellige budgetår at gøre. Som I kan se i punkt 14 her, så er der på anlægsbudgettet for 2021 afsat 10 millioner kroner til et projekt på Tarm Skole. Og en del af det projekt er stadigvæk det, man går med. Men som vi alle sammen ved, så kan man sige, så er der kommet noget ind fra vores side politisk. Der har vi jo vedtaget, at der skal være en sammenlægning af de to matrikler i Tarm. Og det er klart, det kommer til at spille ind på hele det her projekt nede på Tarm Skole. Og det handler stadigvæk om faglokaler. Det handler om, at man ønsker at gøre klar til i virkeligheden at få en skole i Tarm i stedet for to matrikler.
Så står der lidt omkring den her nordfløj, som har været lidt frem og tilbage. Skal den egentlig rives ned? Det var egentlig den oprindelige tanke. PTR-vurderingen, at det skal den nok, men at det skal gøres på lidt en anden måde, og det skal være sådan mere bæredygtigt den måde, det bliver gjort på. Det har man i hvert fald et ønske om, så man kan genbruge nogle af materialer og have noget cirkulær tænkning ind over det. Som I kan se, så anbefaler administrationen, at renoveringsprojektet indgår i den samlede løsning vedrørende samlingen af Tarm Skole på Vardevej og de afsatte rådighedsbeløb hertil. Og hvis vi går til indstillingen, så er der altså tale om de 10 millioner, inklusive en anlægsbevilling afgivet den 9. februar 2021 på 0,7 millioner til renovering og etablering af faglokaler i bygningen Vardevej 9, finansieret af et afsat rådighedsbeløb, og at nedrivningen af nordfløjen og renoveringen af skolegården indgår som en del af det projekt, der vil gå forud for samlingen af skolens afdelinger på Vardevej. Det har været i børnefamilieudvalget, det har været i økonomiudvalget, og det anbefaler vi til indstilling her i byrådet. Tak for det, Christian Andersen. Og der er ingen, der har indtegnet sig her, så det har vi godkendt og springer videre til punkt 15, som handler om midlertidig løsning på Tarmskole med henblik på samling af eleverne på Vardevej. Værsgo til dig igen, Christian Andersen. Ja, og det er jo så en videreførelse, kan man sige, af den beslutning, vi netop tog, hvor vi har sat ret mange penge af til de tre enheder, altså både skolen i Tarm og i Skjern og Skjernåskolen. Og der er det jo, som I ved, en tretrins, kan man sige, raket. Og der er det skolerne i Tarm, som vi har fokus på nu. Og der har vi ifølge budgettet sat 5,2 millioner kroner af til at klargøre, at skolerne ude fra Lønbarvej kan komme ned på skolen nede på Vardevej. Og der er jo det er der brug for at komme i gang med, sådan at det kan blive klar. Der kan blandt andet være noget med pavilloner og noget med de her faglokaler. Administrationen indstiller, at børne- og familieudvalget oversender sagen til økonomiudvalget og byrådet med en indstilling om, at der gives en anlægsbevilling for 5,2 millioner til forberedelse af samlingen af Tarm Skoles elever på Vardevej, finansieret af det samlede rådighedsbeløb til skoleprojekterne i Tarm og Skjern. Det er godkendt i BFU her før nytår og i økonomiudvalget efter nytår, og det vil vi også gerne bede om byrådet gør. Ja, tak for det. Og det ser ud som om byrådet kan støtte op omkring det, så det her med godkendt. Så kommer vi videre til punkt 16, som er frigivelse af rådighedsbeløb til ekstern rådgiverbistand med videre til daginstitutionsprojektet i Kloster. Værsgo, det er Christian Andersen. Ja, det er i anlægs kronernes vinkel for BFU den her gang, men det er jo et projekt herude på Holmsland Børnehus, ligger ude i Kloster. Børne- og familieudvalget har været på besøg derude og fået rundvisning og forklaret lidt om, hvordan tingene de fungerer der. Og der har vi egentlig sagt, at det er fornuftigt, at styregruppen arbejder videre med at finde den mest optimale løsning i forhold til den vandskade, der har været, og hvordan man egentlig kan udnytte kapaciteten bedst derude og få mest for pengene og få den bedste trivsel efterfølgende på Holmsland Børnehus. Og der kan I se her, at styregruppen anbefaler, at der gives en anlægsbevilling på 0, altså på 300.000, finansieret af det afsatte rådighedsbeløb, til diverse forundersøgelser og til ekstern rådgiverbistand til sparring i udviklingen af en helhedsplan, som kan kvalificere mulighederne i projektet. Så det er simpelthen for at forhåbentlig at ramme og gå med den bedst mulige løsning derude. Og i indstillingen der står der, at administrationen anbefaler, at BFU oversender sagen til økonomiudvalget og byrådet med indstilling om, at der gives en anlægsbevilling på 300.000 til netop forundersøgelser og ekstern rådgiverbistand finansieret af det afsatte rådighedsbeløb på 18,16. Og det har været i BFU og i ØK, og det er blevet godkendt, og det sender vi på her også. Ja, og der er ingen, der har indtegnet sig her på listen, så det har vi godkendt. Så går vi videre til punkt 17, som hedder klimapartnerskabsaftale med Erhvervsrådet. Så værsgo til Søren Elbæk. Tak for det. Byrådet har godkendt en række klimapartnerskabsaftaler her i de senere måneder. Nu er vi så nået til Erhvervsrådet. Og
Jeg skal ikke gennemgå klimapartnerskabsaftalen i detaljer, men jeg vil henvise til de der dots, der er nede midt i sagsfremstillingen, hvor det også fremgår, at også på det her område er vi meget ambitiøse. Skab flere grønne jobs til gavn for borgere og virksomheder, tiltræk grønne virksomheder, der understøtter kommunens CO2-mål, og udfase naturgas og olie i erhvervslivet. Det er da ambitiøst i hvert fald. Opretter og faciliterer netværk for tung transport, vejleder virksomheder til grøn omstilling og fremme bæredygtige produkter, fremme gode nationale rammevilkår for grøn omstilling i virksomheder, og så vidensdel og forankrer kommunens og erhvervsrådets klimaindsatser gennem netværk, og aktiverer og udnytter Klimarådets ressourcer til understøttelse af virksomheders grønne omstilling. Det er meget ambitiøst, og jeg er også helt bevidst om, at det er ord, men det er ord med ret klare signaler i, og det her det har egentlig været genstand for en ret grundig drøftelse, også med både erhvervslivet, men også erhvervsrådet naturligvis. Det er jo vigtigt her at sige, eller fremhæve det afsnit under økonomi, hvor det fremgår, at finansiering af de konkrete indsatser og projekter vil skulle aftales fra gang til gang. For det er jo klart, at der vil være, eller der kan være ting her, som hvis det skal implementeres, at det også afstedkommer noget økonomi. Administrationen indstiller Erhvervsklima- og Arbejdskraftsudvalget og Teknik- og Miljøudvalg drøfter og indstiller klimapartnerskabsaftalen mellem Ringkøbing Skjern Kommune og Erhvervsrådet til godkendelse i byrådet. Det har Erhvervsklima- og Arbejdskraftsudvalget gjort i december måned. Det har Teknik- og Miljøudvalget tilsvarende gjort også i december måned, og det indstiller vi også til byrådet, at de gør. Vi gør. Tak for redegørelsen, Søren, og den har vi hermed godkendt. Springer vi videre til punkt 18, som er politik for profilering og bosætning 2023-2027 og handlingsplan for 2023-2025. Værsgo igen til Søren Elbæk. Ja, nu kommer der en række punkter med nogle politikker, vi har arbejdet med i Erhvervsklima- og Arbejdskraftudvalget. Og det er mange ord i det her. Jeg vil sådan helt overordnet sige, at det her det er ret godt bearbejdet og drøftet i både udvalg og med de forskellige aktører. Det første, vi tager fat på, det er profilering og bosætning. Og der synes jeg, det er vigtigt at sige, at Ringkøbing Skjern Kommune faktisk er kendt på national plan for vores profilering og bosætningspolitik. Vi laver rigtig, rigtig mange indsatser, der er anerkendt, og hvor andre kommuner kigger vores vej. Man kunne så sige, ja, men der er alligevel noget, der ikke rigtig virker, fordi vi oplever ikke øget bosætning, i hvert fald ikke sådan i eksplosiv grad. Til det vil jeg bare sige, som jeg har sagt rigtig mange gange, derfor kan det jo godt være rigtigt, at det her, det handler virkelig om det lange, lange, seje træk. Og jeg tror, at byrådet skal være indstillet på, at hvis man skal øge bosætningen, så skal man være indstillet på, at det tager mange år. Og derfor vil jeg da gerne takke for byrådets tålmodighed. Jeg tror, det kommer, det tror jeg fortsat på. Til den konkrete profilering af bosætningspolitik for 2023-2027 og den tilhørende handlingsplan, der vil jeg bare sige, at der er opremset en række af de ting, vi gør, og I kender om nogen mange af initiativerne. Borgere som stolte ambassadører, klub Exil Vestjyder, som jo er blevet ligefrem landskendt, international arbejdskraft og bosætning, det tyske potentiale. Vi havde Infotag i, jeg husker det ikke, november måned, tror jeg, og vi har det igen her i marts måned. Velkomst til tilflyttere og så videre. Der er, I kan selv sætte jer ind i politikken, jeg vil ikke sådan gennemgå den i detaljer. Det har været, politikken har været behandlet i Erhvervsklima- og Arbejdskraftudvalget i december måned, og udvalget har overfor byrådet anbefalet administrationens indstilling godkendt.